Jeg vågnede relativt tidligt i dag, og så har jeg egentlig siddet og rodet med vlog. Jeg har jo lige været på en forlænget weekend i København sammen med Cindy, og der var vi både på til Nordic Card Show, og vi var en smut ude og se Bellahøj Marked. Så dem har jeg lavet. Der har jeg lige lavet sådan to små vlogs for det. Eller, jeg fik sådan set kun redigeret Nordic Card Show lige for i dag. Så ja, det er det, jeg har siddet lige og rodet med her de sidste par timer, eller tre, eller fire. Og nu kunne jeg bare mærke, nu skulle jeg ikke lige sidde ved computeren mere. Nu er jeg nødt til lige at komme ud og være lidt fri. Så i drosjen med mig og afsted mod... ja, jeg har faktisk overhovedet slet ikke tænkt over, hvilken... hvor jeg skal drage hen af i verden. Det alle muligheder er åbne. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. What a surprise. Selvfølgelig endte det med at blive Aarhus. Og nu er bilen smidt ved det gode gamle Navitas. Og så tror jeg, jeg vil bevæge mig op en tur igennem strøget, for det er lang tid siden, jeg har gået den tur. Ja, der er sådan to forskellige ting, man kan vælge imellem. Man kan vælge mellem naturen og stilheden, og så larmen og menneskerne. Ved du hvad, i dag havde jeg sgu lige lyst til sidstnævnte. Så det er det, vi gør. Det skal nok blive godt. Apropos det, jeg lige snakkede om før omkring Nordic Card Game, så var der faktisk lige en ting, jeg var vidne til, eller jeg oplevede der, som jeg egentlig godt lige vil vende med dig. Skal jeg så nok heller ikke gøre det værre, end det et eller andet sted er. Det jeg oplevede, det var, at på et tidspunkt, skal der være noget siddende optræden. Og der skal jo være nogen, der ligesom laver en form for underholdning. Og det er, kan jeg så forstå, nogle af de virksomheder, som ligesom er med til eventet. Og de holder ligesom det her, ja, det er jo det, der er lidt spændende, hvad det egentlig er, de holder. Fordi det er i hvert fald noget for børn, og børnene kan komme op, og så kan de få lov til at dreje på et lykkehjul. Og der er noget virkelig godt loot, som ham her fyren, som står på scenen og lokker den til, siger. Og børnene stimler hurtigt til, og vil virkelig gerne se det her show, eller hvad man skal sige. Vi vil gerne være med til det her og vinde. Og reglerne er rimelig simple. Der er et free spin, som han kalder det, altså et gratis drej på hjulet for børn under en eller anden alder. Og nu kan jeg ikke huske, hvad det er, men lad os bare sige under 14 år. Jamen, så må de køre en gang gratis på hjulet. Og efterfølgende så koster det 50 kroner per spin. Ej, prøv lige at se. Jeg har faktisk aldrig været henne ved det springmand, mens at det er tændt. Det har jeg sådan set aldrig prøvet. Nå, her kan vi godt lige, så kan jeg lige forklare færdigt her. Jeg kan godt lige låne en. Det er også lidt nemmere, så skal jeg ikke koncentrere mig om, hvor jeg går, så kan jeg mere fortælle historien. Så altså, hurtig recap. Du kan dreje på et lykkehjul. Du kan vinde en rigtig, rigtig fede præmie. Du kan også ikke vinde noget. Og hver spin koster 50 kroner. Med mindre at du er under en vis alder, så får du et spin gratis. Og der bliver meget, meget hurtigt rigtig, rigtig lang kø til det her.
Og ham her mand, der ligesom står for de her spins her, han er meget entusiastisk omkring det. Han har sælgerhatten på. Han prøver virkelig at sælge det her. Skal du spørge din mor, om du ikke må prøve en gang til, og bedre held næste gang, og sådan nogle ting. Og det slår mig bare lige med det samme. Men prøv lige, vent lige lidt. Altså, hvad? Det her, det der, altså, hvis ikke det er gambling, og hvis ikke det er hasardspil, så ved jeg da ikke, hvad jeg er. Altså, og det var virkelig sådan, spørg din mor, om du ikke godt må få en eller mere, fordi så kan det være, du kan være med, det kan være, du kan vinde. Og du nåede det ikke? Godt nok, mor, hun kan jo ikke sige nej til, at du lige køber to spins mere. Jeg skal ikke tage noget fra den her virksomhed her. Selvfølgelig skal man tjene penge, og det kan jo også være, at virksomheden gav flere gaver ud, end de egentlig tjente på det der roulette der. Jeg tvivler bare. Og jeg har det bare sådan. Altså, når jeg kigger på et billede på, hvad nogen kan blive stødt over og sure over, hvorfor er det så ikke, at vi tager fat i nogle af de her ting her, som er altså direkte, straight up, og lærer børn, at det er en god idé at gamble, og det er en god idé at prøve at chase denne her, jamen hvis jeg bare betaler 50 kroner mere, så er gevinsten der, så vinder jeg, næste gang vinder jeg, som jo er, altså straight up, det er ludomani, det er lavet af. Og jeg kan ikke engang finde ud af, om det overhovedet er lovligt. Jeg læste sådan lidt om det, men jeg kunne jo heller ikke forestille mig, at virksomheden der ikke har undersøgt det. Måske ved du det. Måske ved du, om det her wheelspin noget, det rent faktisk er lovligt. Fordi på den anden side, det er vel også sådan, de gør på bakken. Men der forestiller jeg mig også, at det er jo en forretning, der ligesom tager penge for det, eller hvad man skal sige. Jeg ved det ikke. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be. Jeg valgte måske også lige at tage ind til Aarhus, fordi at jeg simpelthen har gået rigtig længe og har haft lyst til at smage butter chicken inden for Aarhus Street Food. Så her er vi altså, og nu skal vi altså have et dejligt lille måltid. Så glad for, at de har valgt at lave sådan, at man faktisk kan bestille en lille. Fordi hvis der er noget, jeg hader, så er det at lave. Og det er man altså nødt til nogle gange, når man ikke har så meget at gøre med mavemæssigt. Ja, og lad være. Jeg ved godt, hvad du tænker. Christian, han har ikke så meget at gøre med. Hov, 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 hov. Det er virkelig bare så fedt, at jeg troede for bare 4 måneder siden, at mit liv aldrig ville blive normalt igen på den måde med forholdet til mad. Og bare hvor meget jeg er rykket på de her måneder her. Helt klart ikke nogen tvivl om, at livet er blevet noget anderledes i forhold til, hvordan jeg ser på mad. Og bare det her med, hvordan jeg skal spise, at jeg kan ikke bare hælde det ind, som jeg har gjort. Jeg har jo egentlig synes, jeg spiste meget normalt, men jeg kan godt se nu, jeg har virkelig bare slugt maden, og det kan jeg ikke. Nu er jeg nødt til at nyde det. Øv. Det er forfærdeligt. Drøn stille her. Og nærmest ikke nogen mennesker her. Så jeg kan bare virkelig bare sidde og slappe af og nyde det og have det godt. Just give me a mountain to
muligvis også tid til at komme lidt videre, er det ikke det? Det tror jeg. I guder da. Det var en god gåtur. Jeg havde egentlig planlagt at smutte ind på Starbucks af alle steder og få mig en eller anden form for kaffe. Men der går simpelthen nær i røv i mig, når jeg ser, at for at få en ordentlig størrelse kaffe, så skal jeg betale noget, der minder om 60 kroner. Det gider jeg altså ikke. Og samtidig med det, så var jeg kommet lidt i kamerabeknep, fordi de her små kameraer, som jeg løber rundt med, de holder altså ikke... Jo, de holder fint nok strøm, taget i betragtning af, så handy de er. Men man er altså nødt til at have en eller anden form for strøm med, og det havde jeg glemt at tage med. Jeg er kæmpe fan og kan ikke overleve uden en form for powerbank. Denne her er den, jeg bruger mest. Det er en 20.000 mAh. Bandit. Og den er god at have, og den er fin at have med i tasken, og den er sådan, ja, hvad størrelse er den? Til sammenligning, så har jeg en tyggegummipakke. Så kan du godt se. Den er lidt stor, som man har den ikke... Man skal have lidt store lommer for at have den med i lommen. Så havde jeg været i min favoritbutik, Biltema, og købt denne her. En 20.000 mAh. Jeg er ikke særlig glad for den. Den er for det første rigtig dårlig. Den er upålidelig. Og så får man trykket på den her knap her, så får man tændt den her lampe, så ligger den og lyser i min pouch. Jeg har den som regel med i denne her. Den anden powerbank er lidt for stor til at kunne være i denne her. Hvor denne her, den vil passe perfekt. Og det er sådan ud for devisen, at den lige skulle kunne lade min telefon lidt om. Lidt op til nødstrøm, eller lige lade det her kamera op. Så man kunne komme lidt videre. Det har den bare ikke været god nok til. Men så har jeg faktisk været ude og bruge lidt penge. Og det håber jeg. Jeg håber, at det her for Anker. Anker skulle være rimelig fedt. Den her er på 5.000 mAh. Og de reklamerer med, at den kan lade to telefoner op. Så det glæder jeg mig altså lidt til lige at prøve at se, hvordan og hvorledes, om det er noget, der kan noget. Det er i hvert fald pakket godt ind. Jeg kan ikke så godt lide at ødelægge sådan nogle kasser her. Kender du det? Ja, nu kommer jeg altså til det. Nu er jeg fucking ligeglad, så er det jo. Ja. Lille opladerkabel. USB 2.0, eller hvad det hedder. Almindelig mini-USB, tror jeg, man kalder det. Det er lidt ærgerligt, fordi det meste er jo USB-C nu om dage, og det kunne have været rart, hvis det var det. Utrolig enkelt. IQ lader, og så et input derop til. Og så står der anker her. Og så er der sådan en knap, man kan trykke på, for at se batteriniveauet. Det er forsvindende lille lige nu. Men den virker... den er lidt større end denne her 2000 mAh, men det er fandme ikke meget. Og den pakker altså 5.000 i stedet for. Så det glæder jeg mig til at se, hvad det kan. Nu vil jeg sætte den til at lige at lade op, fordi den er selvfølgelig tom for strøm. Og så må vi... så må jeg komme tilbage med en regulær anmeldelse, hvis det kunne interessere nogen. Dut, vi sætter den til ladning. Ej, det er bare... sindssygt fantastisk skønt her. Ja, det har jeg vist fået sagt et par gange, men ikke desto mindre, så er det rigtigt. Det er så utroligt, hvordan man kan gå fra larmende by, og man kan stadigvæk godt høre den bruser lidt derom i baggrunden, men så bare til denne her rolige og stille oase. Det var en god kop kaffe. Den var jeg glad for. Den var faktisk lige præcis det, jeg havde brug for og lyst til. Jeg har fået en idé om, at jeg godt kunne tænke mig at have en Minecraft-server. Nu begynder det jo, og efteråret står på held, og træerne de er lige på nippet til at begynde at blive gule og sådan nogle ting. Det betyder, at der bliver mere indetid. Og en af de spil, der sådan fanger mig tit og ofte i
mørket, eller hvad man skal sige, i de mørke timer, når det begynder at blive mere indetid, det er altså Minecraft. Og jeg har overvejet at lave en server, eller jeg har faktisk gået med tanken et stykke tid, men det der med bare at bygge inde i computerspillet, og bare sidde og stene og skabe et eller andet hyggeligt, det tror jeg, jeg vil gøre. Og jeg tror faktisk, at jeg vil prøve at lave det sådan, at man kan være med. Fuldstændig basic. Ikke noget med en masse mods og en masse ting, bare som Minecraft nu er. Men det kan jeg fortælle meget mere om, når jeg når lidt længere i processen. Lige nu, der har jeg bare lyst til at lave det. Kender du det? Man har bare lyst til at få det ud over stepperne. Så hvordan det bliver, om det bliver, og så videre, så videre. Det ved jeg ikke. Du kan jo skrive, hvis du kunne være interesseret i bare at spille noget fuldstændig plain Minecraft. Jeg vil i hvert fald sige tak, fordi du kiggede med i dag. Og på gensyn på et andet tidspunkt. Kan være det godt. Hej hej.